Se, Bodil er ikke alene en sød og en sjov pige, men det har vi fået at vide nu. Også en dygtig pige. Hun har taget en meget, meget fin tandlægeeksamen. Og hun er mærkelig nok vedblivet med at være et nogenlunde pænt menneske, skønt hun i den senere tid kun har omgået spidsår og rødder. Den taler du læst på hjemmefra, ja. Hold nu mund, det er jo umuligt at holde tale i sådan en negerkrål. Skål, Bodil, og tillykke med den fine eksamen. Tak. Skål. Og hvorfor skal jeg ikke leve? Selvfølgelig skal du leve op og stå. Ja, Bodil, leve! Rå! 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 Og så suset fra kaldebordet. Skål, Bodil. Skål. Skål, Bodil. Tak for det. Fald bare ned alle sammen. Den klarer jeg jo meget fint, ikke? Jo, absolut. Ja, jeg synes også selv. Hvor er dine gamle hen i aften, Bodil? De er ude til Brits med strenge ordre på at ikke komme hjem før klokken 3. Man skal opdrage sine forældre ordentligt, ellers er livet ikke værd at leve. Hør, hør. Er der ingen, der vil have mere? Jørgen, er det ostemad? Nej, tak. Jeg er så med, at jeg ikke kan rokke med ørerne. Okay. Så går de tre mandfolk ind i dagligstuen, mens vi piger smider de sørgelige rester ud på køkkenbordet. Velkommen. Vi er det nu ret med den natmad? Åh, ja, så midt. Så nu sætter han sig hen og tæver løs på fint. Ja, så den aften ødelagt. Hvordan går det? Så du har Inger så med på lørdag? Ja, selvfølgelig gør vi da det. Nå, selvfølgelig. Hun er da ikke vildt med de andre gange, vi tager på weekend. Nej, der er altid kommet noget i vejen på hospitalet og sådan. Ærligt talt, du gamle. Hvorfor finder du da ikke en pige, der er lidt nemmere at have med at gøre? Det skal du slet ikke blande dig ind i, Peter Spillemand. Han er blevet så vigtig, siden han har fået overskæg. Ja, men der er nu noget om det, du. Det er ikke for at sige noget ondt om Inger, men jeg tror, hun hører til de piger, der vil giftes du. Jeg spørger dem på lang afstand. Jeg bryder mig ikke, at jeg har kommet piger, der er nemmere med at gøre. Det må jeg have nok af. Næh, du. Det her, det er noget helt andet. Jamen nu for eksempel Bodil. Åh, du kan slet ikke sammenligne de to. Bodil er helt befaren. Hun faldt for dig den første aften, fordi hun har faldet bunker af gangen før. Inger har aldrig faldet for nogen endnu. Så tager det sin tid. Men der er også mere sport i det. 1, 2, 3. Nu! Hold mine fingre. Løft! Ja.